Godmorgen Berlin. Så er vi stået op, og jeg er i tøjet, det er Christine, ikke? Så jeg kan ikke vise hende. Vi skal ud og løbe lidt, en lille smule. Det er også derfor, sjovt nok, jeg har løbetøj på. Men inden da, så skal vi lige have en lille bid mad. Vi har ikke været ude at handle endnu. Det vi er lige stået op og vågnet hernede, så det bliver en bar i stedet. De burde næsten være ulovlige, så gode de er. Så er vi klar nu, at Christine også kommet til, så kan jeg godt filme hende. Vi skal ned til det der expo, der er hen vores startnummer. Jeg har lige lagt en rute, den kommer lige her. Så lad os hoppe afsted. Der er sikkert en masse spændende at se. Det er ikke ligesom en træningsdagbog hjemme i kolde Danmark. Der er også mega koldt her, altså på det her. Det er koldt, koldt og koldt. Men altså, det blæser ikke så meget, så det kan vi da altid trøste os med. Jeg har kun taget et par sko med, mere var der ikke plads i tasken, så jeg tænker godt, at de lige holder 8 km uden at de tager skade til i morgen. Så det er altså dem, jeg skal løbe i. Det er sådan set min gåsko. Jeg ved ikke, hvad mærke de hedder. De hedder bare Nike Running. Det der hedder de. Så dem løber i, så de der, de ikke skal... Man løber i sin race sko dagen før. Så det gør jeg heller ikke. Der er spa og fitness hernede, så vi tjekker det lige ud. Nej, det skal ikke. Det bukkes, men det er det. Nu kører jeg op. Det blæser en lille smule. Det er, for at sige det mildt, piskoldt. Og der er sådan et fint tårn her. Jeg kan ikke huske, om det er tv-tårn, men det er det sgu nok egentlig. Så mangler vi bare GPS. Og før vi Christine ikke komme ud. Nu har vi GPS, så vi kommer afsted. Hvor meget det blæser. Statuer af en eller anden art. Vi kommer med i en lille park. Der er noget vand. Og kanalrundfart. Der kommer den sgu, kanalrundfarten. Der havde den godt nok malet til. Jeg har lige taget en lille pause. Vi er omkring halvvejs. Skal vi lige ned og hente de numre der. Det skulle være sådan et stort, ikke et tempel, men sådan en stor hal, hvor man... Det er også der, man henter sit startnummer til maratonen, faktisk. Meget hyggeligt. Der er sådan et lille marked herinde. Med mad og alt sådan noget. Der har vi simpelthen en kæmpe kirke. Jeg aner ikke, hvilken kirke det er, men den er da meget pæn. Og nu har vi grøn. Ja, vi er altså ved at være her. Alt det, der ligger derinde, det er vist... et fængsel, men vi skal herover. Lige derover, der skal vi hen og hente vores startnummer nok. Altså ikke helt derinde. Vi mangler stadig 250 meter. Så det er dernede i stedet. Vi er kommet frem. Man kan også se, der står alle de der, også der for den flaske ud. Berlin Halvmarathon. Så nu er vi fremme ved stedet, så skal vi bare ind og hente vores numre. Det går vel nok. Vi så finde Torben og Nette, som er nogle af Kirstines familie. Hendes fars bror. Og kæreste der, så de burde gerne være her et eller andet sted. Der kommer de! Torben og Annette lige der, bum! Vi skal også ind og hente startnummer, så vi kunne lige så godt gøre det sammen. Der er de simpelthen! Velkommen til Berlin! Tak! Jeg får lige at vide i min øresnegl, at det er en gammel lufthavn, der har blevet brugt til at transportere gods fra vest og så ind her. Var det ikke sådan, det var? Ja, det. Så den skal vi ind og se. Jeg tror, vi skal have mundbind på nu, så tror bare, vi ses derinde. Lige en sød vores, der lige skulle have et lille pæt eller to. Hej, Emil. Ja, hej med dig. Hej. Ja, hej. Oh, ja. Der kan man godt se, det ligner lidt en lufthavn. Så er vi kommet hen for at hente nummeret. Det ser... mildest talt sindssygt ud. Jeg håber ikke, det er køen, for der er godt nok mange. Der er både expo, altså hvor man kan hente startnummer, men der er også noget messeværk, hvor man kan kigge på sko og sådan lidt. Så det er seriøst en hel fest, der. Startnummer, der ser ind. Vi skal ind og hente numrene. Det er simpelthen messen, der også der er. Alt der er også Garmin og noget on running. Og der er meget spændende. Det kan være, vi skal rundt og kigge lidt. Jeg hørte, Annette, hun skal have et par løbesko, sagde du. Ja, der kan du simpelthen få en løbestilsanalyse af alt. Og det ligner lidt det der fra vaskemaskiner med din løbeøkonomi. Der kan man se, at de har lavet et forslag på, hvordan man skal indtage. Så drik din mix ved 5, tag en gel ved 14 og igen her ved 17.
Det er, jeg kan ikke huske, hvad det der firma det hedder, men de laver alt sådan noget her. Vi er lige gået ud igen, fordi vi skulle simpelthen have sådan nogle armbånd på, så vi har snedet os ind. hvor man skulle have, fordi vi kom ind og så sagde, hvorfor er det ikke noget armbånd på? Vi skulle ind have startnummer, men det kan man ikke, man skal have et armbånd. Så nu er vi gået den her vej, altså folk går den vej ind. Nu gik vi den vej ud for at gå ind igen, det var super mærkeligt. Så nu er vi tilbage igen for at få vores startnummer. Og det er vildt nok, vi kan, altså det var ubevidst, ikke? Men altså det er sgu meget sjovt. Så er vi på vej ind og få nummeret. Man får sådan en pose her, og så skal man selv gå og blande. Nu må vi lige se, hvordan det fungerer sådan. Men jeg skal have det rigtige nummer jo, altså. Fik en pose, så skal man ellers bare herhen og hente det. Og der er ruten også her. Skal vi lige se. Det er sådan, den ser ud. Jeg har fået et F, og hvis man kigger i bogen her, så svarer F dertil 2 timer og 14 minutter. Så der er gået et eller andet galt, så nu skal vi lige ud og have det her fikset. Det er t-shirten for i år. Vi har valgt ikke at tage en. Selvom som Christine siger, at den er jo rimelig nice. Men det er simpelthen fordi, vi har simpelthen så mange derhjemme, så det kan jo næsten ikke betale sig altså. Her kan man lige få et æble. Tak. Det ligner lidt Pink Lady. Christine har så skrevet sit navn. Jeg vil også skrive mit. Jeg prøver sko. Jeg tror, jeg skal have mig en hukkesko for en gang skyld. Nu har jeg gået og kigget på den så længe, at det er næsten lige før, at jeg bliver nødt til at købe den. Men der er en Glide, så det er en hverdagssko med en carbonplade i. Så det synes jeg lyder som en meget god ting. Jeg prøver lige at se, hvordan den sidder. Altså, der er meget dejlige sko i også. Nå, til teltet, hvor der kan omregistreres. Er det over? Sådan. Jeg er sgu også lidt svært, når hun siger gå ud derover og så til venstre, når det så ligger til højre. Men altså, det er vi har fundet det. Nu skal vi se, om vi kan få omregistreret de her, så vi ikke starter i den allerbagerste gruppe, altså. Så lykkedes det. Vi starter altså i A. Det er en sluttid på 1.29, så det tænker jeg, uanset hvor slem min sygdom er, eller hvad fanden det er her i kroppen, så 24 kan vi sagtens løbe hele vejen. Så det er bare en træningstur, hvis det går helt galt, kan man sige. Selvom hernede, der hedder det eliten. Men det kan jeg godt vende mig til. Hvis jeg kun skal løbe så langsomt for at være i lignen, så meget, meget gerne. Og nu skal vi ud have noget mad og have varmen. Det er pissekoldt. Vi er på vej hjem af, og jeg tror, Christine og jeg, vi løber lige om 20 sekunder. Vi har 4 km hjem, til vi er ved det der Adina Hotel, hvor vi bor på. Så det bliver til 11 i alt, tror jeg, eller sådan noget. Men jeg tror lige, vi løber hjem. Nu begynder vi at fryse, så laver vi lige en status, når vi er kommet derhjem. Ej, det er også en flot kirke, det der. Meget cool bygning, det der. Jeg aner ikke, hvad det er, men det ser meget nice ud. Det der glas, det buler sådan ud. Vi er... Ja, jeg har spændt den, synes jeg, den er på ryggen. Vi er på vej hjem. Det ved I jo. Sjovt nok godt. Men vi går og løber lidt, sådan, så det ikke bliver... Vi skal heller ikke brænde ud, så det... Hun går ved at hygge og snakke lidt, så det rammer sgu nok ikke hjælpe. Men det er også... Altså, det er fuck de kilometer der. Det er jo i morgen, der tæller. Jeg begyndte at få den en lille smule bedre, men... Stadig godt mærke, at der er et eller andet. Og nu kan jeg faktisk se hjem på se her. Der er tårnet, vi bor nede ved, så nu er vi der snart. Vi er lige gået ind i supermarkedet. Hvad? For at blive chok. Nu sagde nej, det er det. Vi skal lige have noget til i morgen, så det er julebord, det er havregård. Skal det være min morgenmad? Skal det ikke? Nej, den skal jeg da ikke have, den der. Nå, lad os finde det, vi skal have, baby. Det er egentlig bare snacks og morgenmad til i morgen, så vi ikke får overspist, og vi rent faktisk får noget, maven godt kan lide, og så skal vi have nogle bær, som Christine er gået hen til. Ja, det er det samme. Bare så sådan en bøl? Ja, så en god bøl. Den her er god. Vi har simpelthen fået pakket noget af en kurv til aftensmad. Jeg tager det. Og der er simpelthen alle mulige lækre godter. Jeg har glemt en tandbørst, så jeg skal også lige have sådan en fætter. Det var det eneste, jeg har. Åh, oh, ikke hele pakken, tak. Bare en enkelt. Hvad siger du? Har du smagt dem der? Dem der? Som limonade. Dem der? Ja. Hvor var de ikke almindelige Coca-Cola? Charlie Black Tea. Ej, hvor sjovt. Hvor var de ikke sådan en Pepsi?
Og altså hele kurven. Der er bestrækning af, at vi kun skal være her i to dage, så har vi købt rigeligt i hvert fald. Men skal heller ikke gå ned på det. Vi er også på ferie, så når vi er hjemme om aftenen, så skal vi også have lidt at snakke, når vi spiller 500 og sådan noget. Ja. Så er vi kommet hjem og fået smidt det hele køleskab og sådan noget. Som I kan se, så blev det til cirka 9,5 km. Og Christine er lige nu i bad, så jeg tror, jeg vil takke af for den her gang, og så hoppe med derud. Så tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig et like video og subscribe til kanalen, så I ikke går glip af i morgen. Så ses vi ellers bare, sjovt nok, i morgen. Hej.